Hense, Kante. Ja. I kan jo godt lide musik. Hvad fanden laver I her? Nej, okay. Der er et nummer, vi har glemt noget billede, som jeg har lovet, at vi skal spille, og det er... Det er Carl Bertil, ja, nemlig. Det er rigtigt. Er der nogen svenskere overhovedet? Ja, farfaren. Hvem så det? Ja, det var Carl Smith, der sagde det. Nej, det var det. Nå ja. Alla möjliga den du tar med fan skåning. Är du svensk också nu? Ja, visst var det dansk. Inte så länge sedan. Ja, ja. Terrorist. Nå. Man er i noget. Nå, vi skal slutte af med en fantastisk nummer, der hedder Carl Bertil Jonssons Juleaften. Og det er så en tegnefilm, de ser i Sverige på juleaftensdag, som er meget socialrealistisk og svensk på alle måder. Det er en mand, der tjener pakker. Han arbejder på et postkontor. Ja, det var længere sådan noget fandtes. Han tjener de her pakker og forærer dem til værdigt trængende. Og der er noget dejlig musik, blandet med Andum Nerus. Og der var blandet det her nummer. I har lyttet til Tom McEwan! Thank you.
bruge.